Hej InfoScience. Jeg vil lave en tutorial nu, hvor jeg vil vise jer, hvordan man kan spille lyd. Det der er sådan der pointen med den her, det er også, at vi kommer til at snakke lidt om instance og objects og frameworks, ikke, forskellige frameworks. Jeg starter med at lave et nyt projekt, og jeg vælger et single view. Og til forskel fra sidst, nu starter jeg lige med at kalde den audio. Til forskel fra sidst, så laver jeg en class preference på. Det gjorde jeg sidst, kan I huske, der stod bare ZXY dernede i class preference, og så hed for eksempel viewcontroller.h, det er bare viewcontroller.h. Nu sætter jeg en prefix foran, så den her audio viewcontroller også. Det kan man jo sådan, det er sådan lidt, synes jeg, lidt smag og behag. Men det er meget godt at vide, i hvert fald her, at når man begynder at have flere classes, at man så lige kan give dem nogle fornuftige benævnelser. Jeps, jeg kreerer den. Bum, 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 bum. Og hvis vi ser herover, så vil vi se, at nu er der Audio View Controller H og Audio View Controller M. Godt. Ned til normal størrelse. Jeg har min mainboard her. Jeg skal have puttet noget ind. Jeg skal jo gerne kunne styre det her show. Jeg skal have et par buttons. Når det er lyd, så vil jeg gerne kunne starte den. Jeg vil gerne kunne stoppe den. Og så vil jeg også gerne kunne skrue op og ned for lyden. Så jeg tager det lige, og så putter jeg lige en button ind her. Dobbling. Den hedder play. Og vi har en button mere. Den bliver der. Dobbling. Stop. Sådan der, og så får den placeret ordentligt. Ja. Så er ikke meget for det. Der var den. Sådan der. Og så vil jeg gerne have en slider, jeg vil gerne styre lyden også. Jeg har vel klikket en gang, så kan jeg se, at jeg har en af de her slider. Okay. Den kan jeg nok bruge ind med den. Jeg synes, den er lidt lille. Jeg vil måske lige have den slæbt lidt. Det her, det er rent klippe klister, eller det er skønt. Nu har jeg en slider. Jeg kan play, jeg kan stoppe, og jeg kan skrue op og ned for lyden. Fint. Det vil jeg lige have behov for indtil videre. Men jeg vil også gerne, jeg skal lige have den koblet op til noget action og output sådan noget, eller outlet. Så jeg skal lige have en assistant editor. Så op og klikke herop og få en assistant editor på. Jeg bruger meget tid på at tænke. Jeg tager lige en tur med kaffe. Det kan også være, at den bare går ned. Jeg skulle lade sig gøre det om Mac, men lad os se. Ja, det er ikke fordi, det sker en store. Ikke fordi det sker en store. Så kom den. Det var dejligt, min assistant editor. Og alt klik på den, jeg vil have. Så er jeg sikker på, at jeg har den der, og det er Audio View Controller H. Godt. Lige en kort ting. Jeg har en start og stop. Det er action buttons. Jeg har en slider. Og så vil nogen sige, hvad er det? Ja, det er begge dele. Det er både en outlet og en action. Det er sådan, at vi gerne vil have, at der kan komme signal ud til den fra audioplayeren, hvis der nu var andet, som gik ind og rodede med den audioplayer. Og samtidig skulle der også gerne komme fra slideren ind til audioplayeren også. Så det er både det ene og det andet. Så jeg starter med at tildele en property. En property er jo det der med, at en property, så tildeler vi noget et eller andet. Så en slider, hvis jeg tildeler slideren, så tildeler jeg en værdi, som den får et eller andet sted fra. Vi tænker ikke lige over, hvor den kommer fra, men lige nu skal jeg have den. Så jeg klikker, og så trækker jeg lige her. Ups, se om den gider være med. Det gør den. Jeg trækker herover og slipper og siger, at det skal være en outlet. Det passer mig fint. Og jeg skal selvfølgelig finde et eller andet passende navn for den, og det må måske være volumekontrol. Ja. Godt, og det er typen UI slider, det er rigtigt, og det er en outlet. Connect. Og den kom så med der. Så har jeg den der. Jeg kan lige være lidt, vi kan altid diskutere, skal det være weak, skal det være strong? Jeg giver den lige op til en strong i stedet for. Og så skal jeg så have fat i noget action på dem her, så jeg går lige herover, og så siger jeg, tager lige den der. Jeg tager min start button, den skal jeg have herned. Bam. Det jeg selvfølgelig skal, det er en action på den. Den skal have en action, og den kalder jeg play audio. Og det er touch up inside. Fornemt. Ind med dig.
og satser på, at den ikke går helt ned, og så gør vi det igen. Vi siger, at jeg skal også have en stop. Den tager vi også, det er også en action. Det må så være stop, audio stop, og det er også touch up inside. Den har jeg også. Nu har jeg lavet en property og 2 action, men som sagt, den der slider, den skal også have en action. Jeg skal også kunne sende noget fra den. Så igen, hvis jeg nu tager control og dragger herover og lægger den herover, og så siger jeg, okay, nu vil jeg gerne have en action på den. Og så kan man sige, jamen det må jeg så kalde adjust volume. Det kunne man gøre, adjust volume. Value change hedder den. Okay, er det en action? Godt. Det vil sige, at nu har jeg en action, så når jeg der trækker på den slider, så sker der et eller andet inde i mit program. Men der kommer også noget tilbage, som fortæller slideren, hvad den har af værdi. Det er jo også meget godt. Så det kan styres andre steder fra også. Det jeg så mangler nu, og det skal jeg nok komme ind. Nu laver jeg lige den her part 1 her, fordi for ikke at gøre dem for lange, så de kan til med at gøre, så laver jeg lige part 1. Men det er, at vi skal have vores framework med os. Og hvis man kigger over, så kan man se herovre, at vi har nogle frameworks herovre. Det vi har herovre lige nu, det er for især den der foundation, hvor alt det der NSLog og så videre, det ligger på altså alle de der klasser, som vi bruger. Og der ligger noget User Interface Kit framework, som også bliver brugt. Men der ligger ikke mit audio framework, er ikke med nogen steder endnu. Her der har jeg importeret den der, så jeg skal simpelthen lige have importeret mit framework, som har med lyd at gøre, og det kan også bruges til video. Vi kigger på det lidt, prøv at se, hvad er det for noget. Men jeg starter lige med at importere den, det vil sige gerne. Import. Jeg importer, og jeg skal have et, jeg ved den hedder, AV, det kan man google, der findes mange forskellige. Jeg vil have et framework, som har noget med audio visuelt at gøre. Den er der. Nu har jeg importeret et framework, som indeholder en masse forskellige, altså et framework, som har en masse klasser og en masse objekter, som jeg kan bruge til at styre diverse sager med. Det skal jeg så have, og det jeg så lige mangler, jeg mangler lige en ting, for jeg skal så lige have ned i min interface-del, og der skal jeg så lige have placeret en delegate på os. AV delegate. Og det der er med delegate, hvis man tænker på det amerikanske styre derovre, jamen så vælger man nogen til at varetage ens interesse. Og den her delegate, den varetager, sådan holder øje med, at alt det kører rigtigt. Og så fortæller den mig, hvis der sker en fejl, så ved at lave sådan en AV Audio Player Delegate, så har jeg et eller andet, som sidder i baggrunden og holder øje med, om der sker fejl, og fortæller mig, at der er en fejl på den her Audio Player. Altså den der er selvfølgelig knyttet til AV Audio Playeren. Så den fortæller mig kun, hvis der er fejl på den. Alle andre ting, der sker en incident. Jeg skal selvfølgelig have delegate på andre ting også, hvis jeg har en AV Audio Recorder og så videre også, så skal jeg også lige have dem med os. Så den har jeg liggende der i baggrunden, og vi kommer til at få den. Så nu har jeg sat min buttons ind, jeg har min slide ind, og jeg har fået den sat herover, så jeg har action på dem og properties på dem. Så nu kan jeg begynde at implementere metoderne, men jeg stopper lige part 1 her, for at det ikke bliver for lange, og så tager vi en part 2.